Tom lige får noget og en rigtig god oplevelse. Good feel right there. Rundt om Lunden er skudt i gang. På højbanen ved Kase Arena blev der lørdag den 7. marts spillet træningskamp mod Vejle. Der var godt gang i den allerede fra starten, da Vejle bringer sig foran i det 6. minut, da Horsens forsvarer laver en fejl, og det koster så et mål til Vejle. AC Horsens havde flere gode chancer og blev snydt for straffespark efter 15 minutter, men minuttet efter bragte AC sig op på 1-1, som også blev kampens resultat til slut. Efter pausen havde AC igen mange chancer, men formåede ikke at bringe sig op på 2-1. Horsens sad generelt mest på spillet, eftersom de fik medvind på deres side. Kampen var både underholdende og en udfordring, da vinden blæste kraftigt i Horsens. Kampens sidste chance tilfaldt dog Vejle-mandskabet, som havde en afslutning på stolpen få sekunder før slutfløjtet. Efter kampen fangede vi Martin Retov, som er flyttet fra midtbanen og ned i det centrale forsvar. Jeg synes, vi har overtaget og vinder de fleste anbold og nærkampe og forenlig skubbet spillet frem. I forhold til, hvad vinden også tillader, der kommer selvfølgelig nogle skæver der engang med, og den bliver også trukket lidt ud over sidelinjen, men jeg synes, det var finere. Og du selv har kommet en tur ned i det bagerste rækker. Hvordan er du faldet ind der? Jamen, jeg synes, det går fint. Det er lortemål, de får i dag, ikke? Men jeg synes ikke, det, man løber ikke halvt så meget, som man gør på midten, så det passer mig måske meget godt, ikke? Så det er en anden form for fodbold, men det er sgu meget sjovt, det må jeg sige. Står sammen med Steffen Kielstrup efter kampen mod Vejle, som slutter 1-1. Steffen, hvordan oplever du kampen ud i dag? Ja, det var selvfølgelig en lidt rodet kamp, kan man sige, ikke? Hvor vinden den præger spillet og banen også. Man kunne godt se, hvem der havde medvind. Der kunne man lægge lidt højere tryk på modstanderen, men ja, det er jo egentlig en okay generalprøve. Ikke? Vi får løbet nogle meter, og vi prøver nogle af de ting, som vi gerne vil, men det er selvfølgelig klart, at det bliver lidt svære forhold ud i dag, men jeg synes, det er okay. Men set over alle 90 minutter, så må det være et positivt indtryk, I tager med derfra. Det virker som om, I sidder rigtig godt på Vejle ud. Ja, altså jeg synes, i første halvleg kan man selvfølgelig godt se, at vi har lidt problemer med vinden og få den lidt fremad. Der blæser det meget, synes jeg, derude, men jeg synes, vi står godt på banen, og det er også det, vi har snakket om i den her opstart her. Og så vil vi selvfølgelig gerne i anden halvleg have lagt lidt mere tryk på og have sat spillet lidt mere, end vi gør, men ser måske lidt træt ud til sidst, synes jeg. Altså, alt i alt, så er det egentlig sådan en fin fornemmelse, synes jeg, vi kommer fra kampen med. Den sidste kamp er blevet spillet, inden sæsonen går i gang i næste weekend, og jeg står sammen med træner Bo Henriksen. Og Bo, vi skal kigge lidt på kampen. Først og fremmest, vanskelige kort ude for spillerne i dag. Ja, det var det jo. Det er jo klart, men det bliver det jo også herinde om 8 dage, og det bliver det jo også over i Brøndby om 14 dage, så alt andet lige, så er det jo de vilkår, der er efter årstiden, og det må vi spille under, og Vejle har jo samme vilkår, så vidt jeg kunne se derude, så det tager vi ikke så tungt. Generalprøven, den slutter 1-1. Hvad kan du tage med dig fra kampen i dag? Jeg synes, der er mange gode ting, og vi har mange gode, rent taktiske ting, rent defensivt i hvert fald, som vi gør fornuftigt offensivt. Der mangler vi lidt ro på bolden i situationer, og træffer lidt for svære beslutninger i andre situationer, men man skaffer stadigvæk de chancer, der skal skaffes til at skrue, og så skal vi også få et enkelt straffespark måske, men når det så er sagt, så er det jo ikke resultatet, der er vigtigt, men vi får en general på, hvor vi får set nogle af de ting, vi er gode til, men så sandelig også nogle af de ting, som skal forbedres. Så lad os kigge lidt på det forår, der venter. Du har selv nævnt startprogrammet, I starter med FC Roskilde og så Brøndshøj efterfølgende. I har 14 point op. Vi kigger ikke så meget efter den streg, der hedder Superligaen. Men der er 6 point ned til nedrykningsstregen, så jeg går ud fra, det I skal ud og arbejde med, det er at komme endnu længere væk fra den streg, og så ellers konsolidere jer og få nogle point i divisionen. Jamen, det er selvfølgelig det handler om. Altså først og fremmest, så skal vi kigge indad, og så skal vi kigge nedad, og så forhåbentlig skal vi kunne se, om det ikke kan lade sig gøre så hurtigt som muligt og skubbe den streg så langt væk fra som overhovedet muligt. Og så kan vi begynde at prøve at se, om vi kan forberede os til næste år. Men først og fremmest, så drejer det selvfølgelig om at undgå nedrykning, det er klart.